Har du problemer med at ramme det, du sigter efter med potteren, så prøv at se med her. Den måde, vi holder på potteren, varierer nemlig en smule fra den måde, vi holder på de andre jern i bækken. Man kan sige, at med de andre jern i bækken, der ønsker vi en masse fart i køllehovedet, og det gør vi ved at holde på en måde, som skaber hængsling og rotation i køllehovedet. Og det er ikke interessant i potningen. I et langt spil, der har vi køllen til at ligge på tværs i hånden og ude i fingrene sådan her. Og det skaber mig en vinkel her, som muliggør hængsling og rotation i køllehovedet. Når vi så potter, så ønsker vi ikke at få al den her fart. Vi ønsker mere kontrol over køllehovedet. Så der lægger vi potteren på en anden måde i hånden. Der lægger jeg potteren mere på langs i hånden, således at den går op i underarmen i en lige linje. Sådan her. En god måde at finde det her greb på, det er ved at stille sig op, tage albuen ind i siden, underarmen er vandret, og skaftet vandret. Nu har jeg skabt sådan en helt lige linje her mellem min underarm og mit potteskaft, og det er det, jeg er ude efter. Om så du har venstre hånd øverst, eller den venstre hånd nederst, det er ikke så vigtigt. Det er mere vigtigt, at vi får skabt den her lige linje her. Så når jeg har skabt mig et greb, som føles behageligt, og en lige linje, så bøjer jeg mig egentlig bare forover, indtil jeg når jorden. Og så står jeg i en god potteopstilling. Og herfra kan jeg lave en bevægelse, som er meget mere simpel og meget mere nem for mig at gentage. God træning!